Jeg hedder Christian Lundgaard Karlshøj og er landmand her på Ausumgaard, som ligger mellem Struer og Holstebro. I løbet af de sidste 10-20, måske endda 30 år, der har landbruget virkelig bevæget sig rigtig meget i en bæredygtig retning, og især måske i de sidste 10 år, hvor det blev meget mere bevidst omkring det. Vores græsproteinprojekt, det er for alvor et eksempel på en bæredygtig vej at gå. Græsproteinet er for mig at se et multifunktionelt bæredygtigt protein, og det gør bare, at det er super interessant. Fordi at det både skaber det her protein, det skaber faktisk også et par spændende restprodukter, som vi kan bruge videre. Men inden da, der har det allerede skabt nogle græsmarker, som binder en masse kulstof i jorden, mere kulstof end nogen som helst andre afgrøder. Samtidig så bidrager det til recirkulering. Græs er fantastisk til at recirkulere næringsstoffer, det vil sige fra andre landbrug, eller fra biogasanlæg, eller fra byer. Og så skaber det samtidig også, hvis man gør det rigtigt, en god biodiversitet, både i luften, men også i jorden. I fremtiden der er græsprotein, det er jo først og fremmest, og det er et af de helt store fokus, det er jo, at det kan erstatte en masse importeret sojaprotein. Og det vil sige, at i stedet for at importere soja fra Sydamerika eller fra Kina, jamen så kan vi lige pludselig producere det hjemme på vores egen marker med alle de fordele, der ellers er ved græsproduktionen. Og det er en kæmpe stor gevinst, klimamæssigt, transportmæssigt, men også fordi at gennemsigtigheden i hele værdikæden er helt fantastisk, fordi lige pludselig så kan man jo se, det er den her mark, det er hertil og så videre. Så certificeringsmuligheden på produktet er meget stærkere, og forbrugerens tro på produktet. Grunden til, at vi har valgt at bygge et biogasanlæg, det er, at vi lige pludselig kunne se, at et biogasanlæg passer fantastisk godt ind i vores landbrugsdrift, hvor vi har noget planteavl, vi har nogle husdyr, og så hvis vi så også har et biogasanlæg, jamen så kan vi køre husdyrgødning i biogasanlægget, og for biogasanlægget der kunne vi gøde vores marker, og markerne de kunne levere nogle produkter, men restprodukterne fra marken, altså halm eller hvad det nu ellers er, det kan vi hive ind i biogasanlægget, eller bruge det til strøelse ved nogle dyr, og så kan vi køre fra dyrene, husdyrmøget tilbage i biogasanlægget, og så bliver det ved med at køre rundt. Og det er super interessant, og det var egentlig den grundlæggende interesse, plus det, at vi kunne se, at rammevilkårene var der, så vi kunne skabe noget økonomi og noget sikkerhed i det. Det gjorde, at vi satte biogasanlægget i gang. Bæredygtighed er helt centralt her på Ausumgaard, og vi har faktisk vores øverste mål eller sætning, det er egentlig, at vi arbejder for, at næste generation skal have lyst og mulighed for at videreføre Ausumgaard. Og det vil sige, at de skal have lyst til det, man skal have en god dag, samtidig så skal vi have mulighed for det, og det er, at vi skal have selvfølgelig den økonomi, der skal være til stede, vi skal have de omgivelser, være i balance med dem, og så skal der være de ressourcer tilbage i jorden og omkring os osv., som gør, at det rent faktisk er en mulighed. Så lyst og mulighed, og det må være toppen af bæredygtighed. BASF. We create chemistry.